Jeg kan ikke rigtig bestemme mig for, hvor jeg skal skyde henne. Jeg bliver rigtig usikker og er ret i tvivl om, hvor jeg skal placere bolden. Emma Friis, som vedvarende, spiller rigtig, rigtig godt af i en rivende udvikling. Det er klassisk. Altså en rigtig, rigtig stor del af det at være professionel håndboldspiller, det er det mentale aspekt. Jeg hedder Emma Friis, er 19 år gammel, og jeg er professionel håndboldspiller i Herning IKAST. Jeg har spillet håndbold, siden jeg var 6 år gammel, og fik professionel debut i 2016. Jeg bruger rigtig, rigtig mange timer på det i hverdagen. Træner stort set hver dag, om det så er i hallen eller styrketræning, så er det med det formål at blive bedre. Lad os sige, at jeg spiller en rigtig, rigtig god kamp. Scorer 6 mål. Til sidst brænder jeg 1. Altså så vil det være det eneste, jeg kan tænke på. Derudover så kan der også være noget nervøsitet, begyndende angst for netop at fejle og at brænde skud generelt. Hvis jeg ikke bliver bedre mentalt, så kan det i værste fald gå ud over, at jeg mister lysten til at spille håndbold. Jeg får rigtig meget hjælp af min klubtræner, Christian. Bliv på, i stedet for at bytte rundt igen, så bliver du her. Ja. Og så starter vi en bakkeovergang. Han er rigtig, rigtig god til at coache mig og hjælpe mig med ting, som jeg måske ikke selv helt har kontrol over. Og når du så får de der, det er jo sådan lidt angstsymptomer, hvor man bliver bange og frygter et eller andet, det er meget naturligt. Du skal ligesom have erstattet de der mønstre med nogen. Altså når den der vagthund, eller hvad man skal kalde det, kommer og banker en og siger, nu er der fare på færde, ja, så er det fuldstændig naturligt. Og det er jo så nemt at sige, det skal du ikke være bange for, fordi det er jo en følelse, du har. Det er jo ikke noget, jeg sådan kommer af med. Nej. Det vil altid være der, så det er jo heller ikke, fordi jeg skal gå og tænke, nå, hvornår går det væk, eller sådan noget. Du kører sportsligt, kører du ind i en rigtig god periode. Spiller vi kamp mod Viborg, giver den fuld skrald. Ja. Det er to af de allerstørste og mest traditionsrige klubber, der i aften tørner sammen her i IBF Arena i IKAST. Jeg elsker at spille de store kampe. Det er jo sådan en historisk god gammel klassiker, som vi skal have endnu en ny episode af. Så fik man indprintet ret hurtigt, at det her opgør, det var lidt ekstra. Så skal vi egentlig bare ind og fyre den af. Når jeg har en friløber, når jeg ikke har tænkt særlig meget, der er der ikke rigtig nogen vej tilbage. Det er jo kun fremad. Der er altså straffekast også en 2-minutters udvisning. Mens jeg går op for at tage det her straffekast, så er det eneste, jeg kan tænke, hvor skal jeg skyde henne. Jeg bliver rigtig usikker og er ret i tvivl om, hvor jeg skal placere bolden. Emma Friis. Altså lige det sekund, hvor jeg brænder, der har jeg lyst til at begrave mig. Jeg bruger rigtig mange af de ting, som Christian og jeg har snakket om, for at komme videre. Jeg må brokke mig ind i mit hoved hele vejen hjem til forsvaret, men så snart jeg så vender rundt, så har jeg glemt det. Den første chance, efter jeg har brændt, den er altid mega intens, fordi det kan enten briste eller bære. Det er klasse. Det er det vildeste. Det er så sindssygt vigtigt, fordi jeg netop så bare er videre. Altså, jeg kan ikke huske, hvornår vi sidst har spillet så godt. Det ender med en endefuld til Viborg, der taber med 34-21. Jeg føler, jeg er et lille skridt nærmere min ambition om at blive verdens bedste venstre fløj. Jeg er der ikke endnu, men det vil jeg.